Vi prøver bare. Hvis pengeinstitutterne de hæver deres rente, så vil det blive mindre attraktivt for både husholdninger og virksomheder at låne fra dem, og det vil også blive sværere for dem at betale tilbage. Jeps. Og hvis forbrugeren de har mindre penge til rådighed, fordi de skal betale lån tilbage, så vil de købe mindre varer, og dermed så vil efterspørgselen falde. Og hvis det sker, så skal virksomhederne også producere mindre, fordi at forbrugerne køber mindre, og dermed så har de brug for mindre arbejdskraft, og derfor så kommer der fyringer. Og hvis forbrugere og virksomheder de ikke rigtig sælger noget, så vil staten så vil de heller ikke få nogen penge. Så derfor så vil, hvis pengeinstitutterne de hæver deres rente, så vil det gå ud over hele samfundet. Og det vil kun hjælpe dem selv. Men på den lange bane, så vil det faktisk ikke hjælpe dem selv, fordi de ikke får betalt deres lån tilbage. Ja, Og så dermed så kan de gå konkurs. Ja. Og det eneste tidspunkt, hvor det vil være smart for pengeinstitutterne at hæve renterne, det vil være, hvis der er rigtig høj efterspørgsel efter noget. For eksempel efter huse. Så vil prisen på huse, den vil stige enormt. Og dermed, så vil folk, hvis renten var lav, så vil folk have rig mulighed for at låne penge og bare købe huse. Men hvis de får den til at stige, så vil efterspørgselen falde. Fordi folk ikke har råd til at låne, hvis der er højere renter.